Hey, Paisanos, it's the Super Mario Maker Super Show! Åh, goddammit. Jeg kan jo... Nå, jamen, hej og velkommen tilbage. Det er Patrick her og Christian. Hedeholm. Christian Hedeholm, som sådan helt akavet og prøvet på at introducere, lave en god intro her til vores nyeste afsnit af Mario Maker Let's Play. Ja. Det er fordi, jeg er så gammel, at jeg rent faktisk har set Super Mario Bros. Super Show tilbage i fjernsynet. Ja, jeg har sgu også set det i fjernsynet. Så har du også været gammel. Ja, jeg er trods alt ikke lige så gammel som dig. Men der har nok været nogle reruns i løbet af årene, og jeg havde det da også på VHS. Og DVD har jeg det nu, tror jeg nok. Oh. Med mindre jeg har solgt det, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald haft det både på VHS og DVD. Ja. Nå, vi skal se Hedeholm klare de sidste par baner i en T-Mario Challenge. Det glæder vi os til at se, om han kan her. Og efterfølgende så prøver vi nogle af jeres baner, Brunes baner. Seriøst, det der Mario Maker Super Show. Det Super Mario Bros. Hvad sagde jeg? Mario Maker Super Show. Det er os, der har Mario Maker Super Show. Lige præcis. Det var da faktisk et udmærket navn til den her Let's Play. Men når man tænker tilbage på det, altså det er virkelig 80'er dårligt. Altså, der er rigtig mange shows. Du siger dårligt, jeg vil sige 80'er charme. 80'er charme. Det er også meget udlægget på. Men jeg fastholder, at det faktisk er et ret dårligt show, men det har sin charme. Oh, shit. Åh, pas på! Panikken. Duk der! Pro Threads! Laverne sidder helt uden på huden nu. Nej, til gengæld så skulle jeg til at sige, at du minder mig om min mor dengang, at jeg var ung og spillede Super Mario derhjemme. Der sad hun også altid sådan, når jeg hoppede hen over... Pas på! Væk fra ned! Og sådan, mor, du stresser mig helt vildt meget. Ja, man får mega stress af det, men man kan ikke lade være, eller jeg kan ikke lade være. Det der, det minder meget om sådan tidlige Mario-baner. Ja. Jeg ved ikke, om der ville komme noget object limit på NES'en, hvis der var så mange af de der... Ja, det er faktisk et spørgsmål. Og den tog rimelig nem ud, den bane der. Ja, jeg er godt tilfreds. Du er godt tilfreds. Ja. Du klarer den der T-Mario Challenge. Ja, uden at dø. Ja. Eller uden at blive game over, ja. det ret skal være ret. Ja. Så, lad os gætte på, at Peach heller ikke er der den her omgang. Det kunne ellers være sjovt, hvis hun var. Hun er der ikke. Surprise. Nå, jamen, så er det jo tid til Brunes bane. Ja. To be continued. Og så en random hund, der flyver hen over skærmen. Anyway, så skal vi ud i plus der Course World, tror jeg. Dum. Og Event Courses er nu available. No. Fedt. Nå, jamen jeg tror, du skal ind i den midterste. Jeg har fuldstændig glæde. Og så er det søge, hvad hedder den der loop op i hjørnet. Op i højre hjørne. Ikke der. Jeg er lige pludselig højt. Der. Nå, der? Ah. Ja, det kan I selvfølgelig ikke se på. Nej, det de kan godt se på selve der. Nå, okay, der. Ja. Og de kan også se, hvor man trykker henne. Så, men vi skal spille en bane, som Goomba har lavet. Ja. Den hedder Ups and Downs, og den hedder 46 F4. Skal jeg taste ordet her? Ja, er det ikke sjovere, at du taster? Og så kommer du med nogle guldkorn. Ja, jeg har faktisk lige taget de der Monster Honey guldkorn med. Ja. Simpelthen. Det var den dårligste joke, jeg lige kunne komme på. Ja.
det var nok den dårligste, jeg har gjort længe på. Nu får jeg tastet forkert her. Ja. 79. Du gør det sindssygt akavet nogle gange. Ja, det er det, jeg kan. Det er også derfor, vi har taget dig med. Ja. Den her bane, den har en clear rate på 10,48%. Ja. Ups and downs hedder den. Det er Goomba, der har lavet den. Yes. Du skal bare trykke på play. Det gør jeg. Spændende at se. Den har fået 14 stjerner ud af de der knap 400 plays. Så må vi se, om vi synes, den er god her. Eller om det er en ommer. Hvad synes du? Altså, jeg er lige død, ikke også? Jeg synes, at det er en total her dårlig bane. Men jeg kunne så se, at der er også andre, der er døde lige præcis der. Så, ja, det er faktisk noget, jeg synes, der er fedt ved det her spil. Det er, at man kan se, hvor andre, der har spillet banen, de har været døde. Ja. Det tror jeg bare, du skal vente, og så måske dræbe den. Really? Eventuelt med det der skjold. Ja. Sådan der. Det er flot. Det er rigtig flot, Christian. Nå, nu er du forbi det mindste. Ja. En hammer bro. Mm. Jeg har altid hadet hammer bros. Yes. Nå. Det er selvfølgelig også noget at gøre det på. Det er jo, som vi også snakkede om. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi har spillet den her bane i en af de tidligere episoder. Jeg er ret sikker på, at jeg har spillet den der. Ja. Det er super godt, at jeg kan huske, hvad for nogle baner vi har spillet. Så du mener nu, kan jeg passe det for lov at vise, hvor dårlig jeg er til at spille? Ja, jamen, så kan vi jo sammenligne vores skillshed. Altså nu, jeg blev nedgjort fuldstændig af Rikki, dengang jeg spillede den bane der. Så nu mener du, at nu har du ret til at nedgøre mig fuldstændig? Fuldstændig. Ja, det er typisk. Du er sådan set mere eller mindre fucked. Altså, kan jeg lige så godt fortælle dig, men ja, det har jeg. Du skulle have brugt den der Tanuki-suit der. Ja, så det er sådan noget, at starte over. Ja. Giv den et forsøg til, og så finder vi en ny bane. Det er jo så der, hvad hedder det, jeg ikke... Okay, det var så dit forsøg der. Som jeg vist nok sagde sidst, vi spillede den, så synes jeg, det er en fed nok bane, den der. Altså, der er en masse forskellige ting i banen. Mm-hmm. Den er ikke for svær, eller den er måske for hede, men... det eneste, der er lidt ærgerligt, det er, at man er helt fucked, hvis det er, at man mister den der Tanuki-suit. Ja. Så, men ellers en god nok idé. Hvis du dør igen, eller når du dør igen, så spiller vi en ny bane. Hallo? Hvem siger... Det siger jeg. Det er mig, der er Game Master i dag. Sådan der. Ja, jeg hader Hammer Bros. Og det er der også mange andre, der gør, kan jeg se. Ja. Exit, tror jeg nok. Giver mening. Sådan der. Så må man lige tage noget. Så kommer du med nogle... Det er sådan altså på dårlige jokes. Ellers så syng et eller andet. Jeg tror ikke, folk har lyst til. Jeg kan fortælle, at jeg i fuldskab en gang kom til at optage mig selv synge en helt ny verden fra Aladdin. Du ved, sådan med sådan playback med en YouTube-video i baggrunden, hvor jeg så sad og sang, og så kunne optage mig. Skal vi ikke bare sige, at jeg tror aldrig nogensinde, jeg får lov til at... Jeg går på jagt efter den video. Jeg hacker dig, uploader den til YouTube og linker den. Skal vi ikke sige det? Nej. Nå, men den her bane, den er lavet af Rockarina. Nice. Som har... For satan, den er svær. Ja, den har under 1% clear rate. Jeg synes, det er interessant, at du sådan... Nå. Ja, okay. Nå, okay, jeg døde ikke. Nej, det gjorde jeg så alligevel. Yeah. Den hedder Rock That Castle. Og jeg tror, man er in for a treat. Ja, det tror jeg. Hvis man er in for, som hedder Death Action. Ja, yeah, I'm just gonna stand here. Og bare vente. Ja. Det virker faktisk som den bedste strategi.
er bare damage boost to be. Jeg er lidt på fornemmelsen. Åh, og oh, de der, dem bouncer man på. Ah, ja. Det var dumt. Det var meget dumt. Det var cirka så dumt som det. Ja. Har du noget det inden sammen? Ja. Og hvordan er det altså? Så skal man lave sådan en der. Ja. Kan du nå det? Nej, det kan jeg ikke. Det er også ondt lige at have de der Beatles der i starten. Ja. Der er rigtig mange, der dør i starten der. Det værste er, nu bliver jeg jo sådan helt, ej, jeg skal gennemføre den, fordi jeg skal lige vise, at jeg sejrer end de der, hvad var det, 1-2% der havde gennemført den? Det var under 1%, jeg tror, det var 0,8 eller sådan noget. Bare hoppe over. Ja. Fuck. Ja, det bliver en lang episode i dag. Det bliver en lang episode. Jeg har været i gang i 11 minutter. Åh. Hvis vi skal slutte i sådan en rimelig tid, inden folk bliver trætte af os, så... Folk bliver aldrig træt af mig med mine dårlige jokes. Hvordan kan du tro det? Om din honey monster joke. Ja. Nå, det var sådan en nedholdende pro strat. Ja. ja. Ja, okay. Så er vi i gang. Wow. What? Så du er simpelthen nødt til at gemme den der... Jeg vil meget, meget gerne se... hvad sagde du? Det var Rockarina? Ja, Rockarina. Ja. Rockarina. Jeg vil meget gerne se det playthrough, hun har lavet på den her video. Ja, man skal jo klare banen, før man må opnå. Ja. Eller også, så er der en her, der har spillet rigtig meget Super Mario. Det tror jeg også, du kan regne med, hun har. Ja. Det er sådan et niveau, at jeg bliver sådan helt misundelig-agtig. Det er også ondt med de der bob-oms der. Kommer bare 5 stykker eller hvad der. Jeg tror også strategien er lige at... Ja. Det der er ikke strategi i hvert fald. Det er slet ikke strategi. Det er sådan en type bane, hvor man føler ikke, at man er helt udskillet. Altså, man føler, at man, altså, hvis bare man tager sig sammen, så kan man godt klare det. Er det ikke... Det ved jeg ikke. Nu er det jo ikke mig, der sidder og spiller. Nej, det. Men jeg tror, det er min stædighed, der sådan kommer og spiller ind. At, Det var skilt. Sådan der. Det er min stædighed, der spiller ind, at når man ligesom ved, at det kan lade sig gøre. At du skal gennemføre den på en... Det er sådan, man gør. Nice. Okay. Så er det bare lige at vende på. Ja, ja. Så. Nej. Der vil du bare kunne løbe over. Det kunne man selvfølgelig også. Nej, så vil jeg bare ved at sige, det er sådan en blanding af, at jeg godt kan mærke, at jeg er lidt stedig. Det skal kunne lade sig gøre. Men så vil jeg så også sige, nu kunne vi jo se, det er jo mig, der spiller. Bliver jo sådan gradvist bedre til at gennemføre banen, så det er sådan, man bliver jo lærer at gennemskue. Okay, her skal man gøre det. Ja, man får noget rutine i banen. Ja. Men det er en, man skal spille et par gange. Ja, det kan jeg godt se. Men det værste er, at jeg får næsten helt lyst til at sådan gå hjem og og hente, eller få købt en Wii U og Mario Maker, og så bare for at komme i næste afsnit og så sige, se her! Det er også mange penge at bruge bare for at kunne vise dine skills. Ja. Men Ja, der hvor der er nogle fyre, der køber dyre biler for at imponere, så går jeg ud og køber konsoller for at imponere. Så lige nærke Mario Maker. Ja. Jamen altså, hvis det stod til mig, så var det den her bane, jeg blev ved med at spille i resten af alle Mario Maker episoderne. Det er i hvert fald den, du kommer til at spille resten af den her episode, for det er ved at slutte nu. Ja. Så har det været en
mega god timing, hvis jeg så bare styrtede igennem og så sagde, whoop! Jeg er bare fuldstændig ovnet, men det, ja, det var så... Det gjorde jeg, det tror jeg ikke. Det var dig, der blev ovnet. Så, men jeg tror, vi takker af for i dag. Åh, prøv at se der, den landede lige siden af mig. Hvis du bare bliver stående der, så dør du ikke. Prøv lige at trykke start igen, lige for at se. Se der, du dør ikke. Hallo? Det er bare at blive stående. Nå, anyway. Ny taktik. Ja, ny taktik. Anyway, vi er nødt til at slutte af for i dag, og ja, tak for den her gang. Tak fordi I gik med, og så synes jeg, vi skal sige, at vi ses igen i næste uge. Ja, vi håber, at I kigger forbi den her video og kigger med og kommenterer på den. Og hvad end man har lyst til. Ja, jamen, er det ikke bare det, vi siger? Jo. Så siger tak for i dag. Jeg har i hvert fald lige sagt det. Ja, mange gange efterhånden. Ja. Nå. No. Hej hej. Hej hej.